Undsav. I den her uge skal vi have fingrene noget helt andet. Det er, fordi jeg har fået en brev. Tak for et brev, Marianne. Du skriver i dit brev. Mi vandhane i mit køkken, den drypper. Er det noget, jeg selv kan klare? Ja, det er det, Marianne. Det er nemt. Nu skal jeg fortælle dig, hvad det handler om. Ser du? Når en vandhane, den drypper, så er det fordi, at det pakken den utæt. Der skal ny til. Så nogen kan du købe ned i Borgs tømmerhallen. Men ved du hvad, Marianne? Det er der ingen grund til. Du kan lave den selv. Nu skal jeg fortælle dig, hvordan du gør det. Det er nemt. Du tager, Marianne, en gammel cykeldæk. Du kan se, jeg har været i gang her, her, her og her. Og det, jeg har skåret ud, det ligger her. Se, det er sådan cirka størrelse. Men for at du skal være 100% sikker over, at størrelse er rigtigt, så kan du gå ned i Borgs tømmerhandel og købe de her pakninger. De koster mere end 5-6 kroner. Og sørg for, at pakning og størrelse passer fuldstændig til hinanden. Der skal være hul i, Marianne. Og det skal helst være i midt. Så gør du det. Du tager en hammer. Du tager en søm. Og så går du ned i kælder eller køkkenbord eller nøg. Og så prøv at finde midt, Marianne. Og så hammer du simpelthen bare ned mere. Ned mere. Og så kommer du... nu kan du spise mig godt. Kom lige til. Jeg har i hvert fald, Marianne, lavet lån i forvej, som jeg monterer i min egen vandhane, som også har problemer med. Udskifte den gamle med en ny. Og nu skal du se her. Hvis du, Marianne, synes, at det slutter helt tæt, så kan man gøre det, at man kan bruge fugemasse. Sådan ser den ud, Marianne. Og så gør du det. Prøv at følge godt med, Marianne. Lige så stille her rundt om. Lige så stille. Det er nemt. Sådan en ting, Marianne, den koster mere end 50'er i Borgs tømmerhandel. En 50'er, det er dyre, du skal tænke på, at du sparer for en masse bøvl i dit køkken, Marianne. Det er de arbejdsplads, vi snakker om, Marianne. Ja, jeg kommer tilbage næste uge med flere fiduser. I er velkommen til at skrive herind. Det er, I kan finde adresse på Tekst.tv, C1. Tak for i dag. Udsendelsen, det er nemt, var betalt af Borgs tømmerhandel.